Aktiviteten af modulærkremsatomet er alarmerende høj. Vi mener, at den største og farligste kilde findes på planeten I. Ingen ved, hvor landet er. Det må sgu da være komplet idiot. Hvordan fanden skulle jeg finde, ingen ved, hvor landet er? Det ved jeg altså ikke. Men ellers bliver jeg bare nødt til at knalde derned, ikke? Kast det stort i hovedet på dig, så mit navn er fuck, så er det 24 overvælte skåret over hovedet. Og så skulle Doc Dodgers vente 24,5 år på at blive teleporteret videre. Ja, er du klar, unge overbrækkede, flikkede rumkadet? Og hold det kæft og se, hvor du kører din nær. Vi har nu nået destination. Ingen ved, hvor landet er. Jeg gør krav på denne planet i jordens navn. Jeg skal lade an orange dig dø. Vanis Oxy Action fjerner svære pletter. Irritationsintegrationspistol. Værsgo, det er en idiot, der er noget til samlingen. Merci, som visirer i Frankrig. Nu sender jeg den lille franske nar et ultimatum. Ja, nu skal jeg lige se noget god porno på min total up-to-date porno-videosøger. Det var dråben, der fik mig til at flytte rundt. Du kan godt sige dig så. Jeg har fundet af, at jeg har på den her planet til os begge to. Så vel, din idiot. Og nu kan jeg få lov til at rage på denne planet i mit eget navn. Dr. Test fra det 24. årkvæg, det er skåret over nedgraderet århundrede. Hold din kæft for en gang skyld. Det er en idiot.